Dette er en film om en ganske særlig mand. En mand, der vil redde verden fra en af verdens farligste miljøgifte, kviksølv. Peter, han gør en forskel i den her verden. Det gør han. Det har han gjort i mange år, og det gør han stadigvæk. I forhold til det her med at stoppe kviksølvforureningen. Peter Appel, han er en fascinerende mand, som hele sit liv har arbejdet som geolog. Og han har for mange år siden set, hvordan kviksølvforurening det er helt forfærdeligt. Og han har set de værste steder, hvor man bruger alt for meget. Man sidder med fingrene nede i kviksølv, og man indånder det, og man er helt... Vi ved alle sammen, hvilke skadelige virkninger kviksølv har, og derfor er der ikke noget andet end at få det væk. Peter er jo idealist. Dengang, at han tog mig med til Filippinerne første gang, der var det ikke Verdensbanken, der betalte min billet. Den betalte Peters billet. Nej, min billet, den blev betalt af Peters mors fond, som altså bare var de penge, som Peter havde arvet fra sin mor, da hun døde. Så det betalte han selv. Første gang vi mødte Peter Appel var i den nordlige del af Filippinerne for mere end 10 år siden. Vi skulle dokumentere, hvordan man kan udvinde guld uden brug af kviksølv. Og så løb jeg helt tilfældigt ind i en filippiner, der hedder Leoncio Naoy. Og han forklarede tålmodigt, hvad det hele gik ud på. Og han var selv small scale miner og udvandt, men uden kviksølv. Og han sagde, at i mit område af Filippinerne, der hedder Benguet, der har vi i 40 år brugt en kviksølvfri metode. Sammen med flere filippinske småskala minearbejdere så vi, hvordan den miljømæssigt langt bedre metode ikke alene sparede menneskeliv, men faktisk også gav mere guld, når malmen blev knust. Den har jo fordele ved, at der ikke er kviksølv i. Til gengæld udvinder vi mere guld. Så det er jo en win-win situation. Og vi gik så godt i spænd, Leoncio og jeg, så vi har undervist på 3 kontinenter. Den kviksølvsfri metode ved at udvinde guld er ved at anvende mineralet borax i sidste del af processen. Borax, det får det hele til at smelte, men er det nødvendigt? Hvorfor var det nu, man gjorde det? Og så sad jeg og lavede den her PowerPoint-præsentation, og der var der så et billede af en guldmalm, og der var nogle små guldkorn rundt omkring, og de var jo lette at smelte ud, men så var der nogle pænt store korn, hvor der var guld indeni. Dem kan du kun få ud med borax, fordi du kan ikke koncentrere de der store korn, fordi de er ikke særlig tunge. Og så forsvinder det der guld, ikke? Mens hvis du smelter det med borax, så kan du udvinde 5% mere guld eller sådan noget. Og det hjælper jo også på pengekassen. Altså guldet ligger i princippet sådan, mange gange sådan spredt rundt omkring, ikke? Og i forskellige mineraler. Og hvis du ikke under knusningen får åbnet ind til dem, så mister du dem. Men hvis du smelter det, så får du det hele med. Kort fortalt så er guld meget tungt. Når malmen er knust i tromlen, vil guldet derfor lægge sig i tæppet. Herefter bruger man den traditionelle metode for at udvinde guldet. Når man anvender kviksølv, vil guldet binde sig til kviksølvet og danne det, man kalder amalgam. Det, som mange stadig har som plumper i tænderne. Minearbejderne, der anvender kviksølv, vil herefter brænde amalgamen for til sidst at få guldet ud. Godt halvdelen af kviksølvet vil derfor fordampe og ende i atmosfæren, mens den anden halvdel ender i restmaterialet og bliver derfor ledt ud i søer, floder og senere i havet. For Peter Appel var det blot endnu en rejse blandt de millioner af fattige, småskala guldminearbejdere verden over, der bruger kviksølv, når de skal forsøge at fange et gram guld. Men hvornår begyndte det? Det er langt over 20 år siden. Ej, det er 25 år siden, hvor jeg var i Tanzania og kom kørende hen igennem området og
så stoppede vi et sted, fordi der skete noget, som jeg synes så mærkeligt, men interessant ud. Der sad 2 mænd med benene i vand og vaskede med en pande. Og jeg var ret novice på det der område, så jeg spurgte chaufføren, hvad gør de? De vasker guld. Spurgte jeg, hvad bruger I det der kviksøl i, som du rullede rundt i der? Ja, det opløser guldet. Ja, det vidste jeg selvfølgelig godt, at det kunne. Men jeg sagde, det er jo ikke en særlig smart ting. Nej, det måtte de indrømme, men det var den eneste måde, de kunne få det ud på. Og så tog jeg et billede, og det er de 2, sådan lidt ovenfra. Og så har det sådan set været en slags logo for at sige, det der, det skal der gøres noget ved. Det er mit visitkort. Billede på den ene side, og så data på den anden side. Undervisningsfilmen, som vi producerede i Filippinerne, er blevet set af mere end 2,4 millioner mennesker rundt om i verden. Brugen af kviksølv blandt guldminearbejdere er udbredt over det meste af den fattige del af verden, også selvom det i langt de fleste tilfælde er ulovligt. I Filippinerne viste Peter Appel og hans gode ven, guldminearbejderen Leoncio Naoy, hvor nemt man kan købe det livsfarlige stof. I byen Baguio lå den ene butik efter den anden, hvor man kunne købe det farlige stof. Når man anvender kviksølv på den måde, så fordamper det nemt og kan skade miljø og mennesker for evigt. I dag, mere end 10 år senere, er kviksølv stadig udbredt blandt småskala-minearbejderne rundt om i verden. Der er måske 100 millioner i verden, som lever af small scale gold mining og mining i det hele taget. Men der findes selvfølgelig ikke nogen officielle tal for det, fordi det typisk er ulovligt, og det er folk uden koncessioner og tilladelser. Nye estimater eller nye vurderinger går i dag på, at det er over halvdelen af kviksølvet, som kommer fra den her kilde. Og det gik op for mig, at small scale mining, det er den absolute topleverandør af kviksølv til vores miljø. Jeg tror, det er 60% i den størrelsesorden af jordens kviksølv svineri kommer derfra. Hvad er det, der driver dig derhen? Det er det billede der. Jeg siger, det kan ikke passe, at der ikke er nogen, der gør noget ved det. Det er der også, men der er jo mange om det, og der er svine og få om at gøre noget ved det. Vi møder Peter Appel og den danske NGO Dialogos i det østlige Uganda, tæt på grænsen til Kenya. Et nyt land, et nyt projekt, hvor Peter og hans folk fra Filippinerne igen forsøger at skabe en bedre fremtid for de lokale. De der papiragtige ting, det er ikke min stærke side. Jeg vil gerne have, at vi går derud og sådan noget. Men begge dele skal selvfølgelig være der. Det er ikke for at reducere de andres indsats. Men altså, Leoncio og jeg, vi har faktisk været i Uganda 4 eller 5 gange. Peter trives bedst ude i felten. Det er der vist ikke nogen tvivl om. Hvis han kan få lov til at hænge ud med nogle guldgraver og se på, hvad de laver, og måske have Leoncio og mig med og snakke om det og høre, hvordan de gør, og måske foreslå dem, at de kan ændre en lille smule på det, så kunne de få lidt mere guld ud af det, og lave sjov med guldgraverne, og få et godt grin ud af det. Det er der, Peter han trives bedst. Dialogos har jo den der, at en dualitet, at de er både mediciner og også andre. Når du skal takle en forurening, der påvirker os direkte, ja, så skal du have nogle mediciner ind over, ikke? Jeg tror, han fandt også, fordi han kendte Rasmus, som er en læge i Dialogos. Så Rasmus tog Peter ind i Dialogos, og straks var der et godt samarbejde i gang, fordi vi kan lige supplere hinanden super godt. I Uganda har Peter Appel, i samarbejde med de filippinske guldminearbejdere og Dialogos, gennemført en omfattende træning af de lokale småskala guldgravere, og nu skal det være slut med at bruge kviksølv. Nu har de jo fået en mastertræner-uddannelse. Det er anden gang, de bliver trænet af de filippinske guldgravere, som er rigtig dygtige til det, fordi de har brugt det altid. Så de er nu, de her 10 guldgravere, de er nu trænere. Så de skal gå ud og træne i mindst 10 andre. Det forventer vi.
at de gør, fordi de har været med til det her projekt. Og det tror jeg, de gør, fordi de er alle sammen meget opslugt af ideen, og de kan se, at det fungerer godt. Og vi har jo givet dem sundhedstræning også. Altså, vi er jo en sundheds-NGO, så de har jo hørt om, hvilke skadelige virkninger der er af kviksølv, og hvad de kan gøre for at passe bedre på sig selv. What you saw yesterday is what I do and what I run actually. So are you the new Leoncio and Debbie? Yes, I'm one of their member, and I'm so excited and very happy to be one of their member and one of their staff as well. What is your expectation for the whole area in Tira? My expectation I know that I'm going to change the community of Tira, and the people of Tira will move out of Mercury. My opinion is the Dialogos family is a very good family, and via the work that Dialogos does, I actually take my sincere appreciation to Dialogos for what a wonderful work, a wonderful job that they have done in our community by making our lives a better life of tomorrow, because most of our community and most of the miners are affected. But since Dialogos came in, it has really impacted and done a very good job. Et andet billede, som har brændt sig fast i Peter Appels bevidsthed, er, hvordan selv børn udsætter sig for en alvorlig helbredsrisiko. Jeg har et andet det er sådan set endnu værre. Det er en ung fyr, et barn, som har vasket noget guld, og så er der jo denne her lille kviksølvkugle, som han ved, der er guld i. Og så sætter han den ned i et bål. Det er meget småt alt sammen, men han er jo kun et barn. Og så sidder han og venter. Og så skal det gå hurtigt. Og så sætter han hovedet helt hen til, og siger han... Og så fører han jo fuld glæde af alle de der kviksølvdampe. Uganda-projektet er formelt set færdigt, og knapt er Peter Appel landet i Danmark, før han drager videre til Mauritanien, en kæmpe ørkenstat i det nordvestlige Afrika. Så jeg har altså fået en kontrakt med det tyske ministerium om, at vi skal lære dem at udvinde derud. Og vi har haft en kanon succes her i sidste måned, hvor vi fik overbevist en stor gruppe af dem, der processerer, og sagt, det gør vi. Så Mauritanien kan blive et af de få lande, ud af de mange, du har rejst i, som måske i virkeligheden på grund af den her kontrol og tjek, at det kan blive et kviksølvsfrit område i forhold til guldminearbejdere? Ja, altså fordi de bruger kun kviksølv de 2 steder. Altså de må kun udvinde guld de 2 steder. Og der er ikke logistik andre steder. Du kan jo ikke få en mølle, der bliver drevet af strøm midt ude i ørkenen. Et andet projekt, som optager Peter Appel, er, hvad man gør ved alt restaffaldet, når småskala guldminearbejderne er færdige. Også her har han en løsning på problemet. Næste stop efter Mauritanien, der skal I til Honduras, forstår jeg. Ja, det er den danske stat, og det er selvfølgelig overskrift væk med kviksølv, men det er et helt andet projekt, fordi i Honduras er der kviksølvforurening i stor stil, og vi har besluttet os til at prøve at takle det på en anden måde. Vi laver ikke undervisning som sådan. Det vi gør, det er, at vi udvinder kviksølv af affaldsdyngerne. Når minearbejderne har udvundet guld så meget de kan, så affaldet smider de ned i en flod. Og den flod er selvfølgelig meget kviksølvforurenet, og alt det kviksølvmateriale, det ryger ned af floden og ender ud i en bugt, hvor der er dyrkning af
muslinger og krabber og hvad ved jeg. Så og det er jo helt tydeligt, der er ikke nogen, der har lyst til at gå ud og analysere, hvad kødet indeholder. Det er det folk, de lever af og eksporterer. Og det er baseret på en opfindelse i 1800-tallet, som jeg på en eller anden måde fik fat i, og der var så et museum i Australien, der havde en model af det apparat, som de brugte i 1800-tallet. Peter Abel fik tegningerne med de særlige kobberplader, og hans gamle ven Leoncio fra Filippinerne gav de særlige plader et nyt navn. Peter Plates. Peter Plates. Ja, og det var Leoncio, min partner, som døbte det, fordi vi havde ikke så mange penge. Så skrev jeg til et universitet i Japan, om de ikke havde lyst til at være med. Det havde de, og de betalte helt gildet. Og så etablerede vi sådan en station med Peter Plates, og det var så Leoncio, der fandt ud af, at de skulle hedde Peter Plates. Affaldsdyngerne, de er fulde af kviksølv i nogle bitte små kugler. Altså, de er i millimeterstørrelse, og de er i indtil da stort set umulige at fange. Og så ud fra den australske opfindelse, som jeg har bygget videre på, så lader man det affaldet løbe ned i sådan en lind strøm ned over nogle kobberplader, der er dækket af kviksølv. Og så de der bitte små kugler, der ligger i de der affald, de bliver fanget af det der tynde kviksølvlag. Og så kører det et stykke tid, og man kan se, at det bygger op mere og mere kviksølv. Så stopper man, så skraber man det, der er optaget af, og så mens det, der er på pladen, det bliver siddende. Og så kører man sådan en dag eller to, og så har man altså renset det der. Peter, han gør en forskel i den her verden. Det gør han. Det har han gjort i mange år, og det gør han stadigvæk. Du er 81. Hvor længe kan du blive ved? Til at dør. Altså, jeg har ikke planer om at holde op. Men jeg vil så sige, det er en sandhed med modifikationer. Altså, der er dels fysikken, den er der nu ikke problemer med, men dels heroppe. Altså, jeg er jo noget, som du siger, 81, og den bliver ikke ved med at være lige robust. Og det, som mange i min alder, jeg kan stadig huske mit navn, men jeg kan godt gå ind og blive det glemsom, eller gør med jævne mellemrum. Efter at have set det billede der, som vi startede med, ikke? Det holder jo ikke op, fordi jeg holder op. Så jeg fortsætter så længe jeg kan, og så længe der er nogen, der vil have mig med. Hvorfor er det så vigtigt for dig? Ja, altså jeg vil sige, det som personligt helbredsmæssigt, der er det ikke så vigtigt, fordi jeg er oppe i årene. Det skal sgu ikke så meget, hvornår man dør. Men for hele verden betyder det noget. Jeg gør mig jo til at repetere, hvad jeg vidste om kviksølv, og rører jo ind i specielt fra mine Amata-publikationer ind i nogle forfærdelige tal. Og det gik op for mig, at small scale mining, det er den absolute topleverandør af kviksølv til vores miljø. Og så prøvede jeg så at finde ud af, om der var nogle procenter på. Jamen, der var altså, jeg tror det er 60% i den størrelsesorden af jordens kviksølv svineri kommer derfra.